Vi er i Colombia, et paradis for ulovlige forretninger og karteller. Her møder vi Chris, som lige er kommet ud af fængslet efter 15 år. Det første han gør er at tage på den lokale kirkegård. Graven han besøger bærer navnet Leonor, muligvis en tabt kærlighed. Derefter starter Chris sin plan om hævn. Den eftermiddag står han uden for en enorm pallebygning og spionerer fra buskene, indtil det lykkes ham at se, hvem han leder efter. I en luksusbil kører en ung kvinde ledsaget af sine livvagter. Chris følger efter hende til en eliteskole, hvor den unge kvinde bliver for at gå til undervisning. Ved dagens afslutning vender Elisa hjem, hvor hendes far venter på hende for at høre, hvordan hendes dag er gået. Da hun er en gennemsnitlig teenager, er hun dog god til at ignorere sin far og leve begravet i sin telefon. Vicente, hendes far, fortæller hende, at der vil være en fest med vigtige partnere, og han vil have, at hun er til stede og opfører sig ordentligt. Det er ikke for meget forlangt i betragtning af det guldrandede liv, hun lever. Vicente er hensynsløse forretninger, men hvad angår hans datter, er hun hele hans liv og hans svaghed. Efter sin hustrus død er hun alt, hvad han har tilbage. Vi skifter scene til en café i centrum, som er ved at lukke. Alex, bestyreren, er lidt nervøs. En person kom ind og bestilte en kage, men der er gået timer, og han har ikke rørt den. Han har ikke engang sagt et ord. Han sidder bare i baggrunden på en uhyggelig måde, og nu må hun bede ham om at gå. Personen er yderst mærkelig. Da hun henvender sig til ham, tager han hende i armen og tvinger hende til at sætte sig ned. Det er i det øjeblik, hun bemærker, at han har en hånd af metal, og indeni bærer han en meget skarp daggert, som nu peger mod hende. Personen skærer kagen med daggerten og giver Alex lidt, hvis hjertet banker meget hurtigt, mens frygten fortærer hende. Som sendt fra himlen holder en patruljevogn udenfor, og de røde og blå lys får personen til at spænde mærkbart op. Politikvinden nærmer sig, og da hun ser daggerten i mandens hånd, trækker hun sit våben og beordrer ham til at rejse sig langsomt og lægge hænderne på ryggen. Typen rejser sig dog bare og går sin vej. Politikvinden, der ved, at hun ikke kan skyde ham uden konsekvenser, og bekymret for Alex' sikkerhed, beslutter at lade ham gå. Sammen lukker de butikken, og politikvinden tilbyder at køre hende hjem, men det kommer ikke til at ske. Den fremmede stiger ud fra bagsædet og myrder politikvinden med en enkelt bevægelse, hvorefter han nærmer sig Alex og overmander hende bagfra. Næste dag er Elisa på vej til undervisning, da en person begynder at banke på bilruden. Han ligner en tigger, men i virkeligheden er det Chris forklædt. Han stjæler bilen og forfølger Elisa. Da han indhenter hende, tvinger han hende ind i bagagerummet og flygter i høj fart. Vicente er rasende over sine medarbejderes præstation. De står begge på plastik for ikke at plette tæppet med deres blod. Imens kører Chris væk fra byen, men da han forsøger at give Elisa vand, flygter hun og løber gennem skoven. Da han indhenter hende, forklarer han, at han ikke er der for at gøre hende ondt. Han var hendes mors ven og har et billede, der beviser det. På billedet optræder Chris, Vicente og Elisas afdøde mor, som fik Chris til at love, at han ville finde hende og bringe hende væk fra Vicente. En plan, der blev forsinket i 15 år, da Chris var i fængsel på grund af Vicente. For at bevise, at han ikke vil hende ondt, giver Chris sit våben til Elisa, men de må afsted nu. Senere vil han forklare resten. Hun forsøger at tvinge ham til at køre hende tilbage, men Chris vil hellere dø for en kugle fra hende, end lade sig fange af Vicente og hans mænd. Igen holder ikke op med at skrige og slå på sædet, hvilket får Chris til at miste tålmodigheden og afsløre for hende, at han er hendes far. Nick, Vicentes højre hånd, ringer til Ravnen, personen med metalhånden, for at informere ham om, at han har en oplysning til ham. På en café i bjergene fortæller Chris sin version af begivenhederne til Elisa. Han er sikker på, at Vicente dræbte hendes mor, og diamantkæden, som Elisa bærer, var en gave fra ham. Pludselig dukker et våben op, og flere mænd omringer dem. De fortæller Chris, at det, der vil ske, er klart. Elisa tager med dem, og han bliver tilbage. Hvis han forsøger at gøre noget, dræber de ham. Chris giver dem ikke tid til at spille hård, og han angriber straks. Han er dog overmandet af antallet, og lederen tager Elisa med i sin bil. Da Chris har håndteret alle håndlangerne, er det allerede for sent. Elisa er forsvundet, og han har intet at bruge til at følge efter hende, så han vender tilbage til caféen og begynder at tæve en af typerne brutalt, indtil denne tilstår, hvor de fører hende hen. Typerne bringer Elisa til en person, de kalder passeren. Han planlægger at kræve dusøren for hende. Kort efter begynder man at høre skud, og gennem kameraerne ser vi, hvordan Ravnen dræber alle. Han vil have dusøren og forårsager et blodbad. Ved hver mand han dræber, kommer Ravnen tættere og tættere på passeren, og Elisa ved, at hun må ud derfra, før det er for sent, så hun beslutter at slå den gamle mand bevidstløs og flygte på egen hånd. Mens Ravnen ikke har problemer med at dræbe mænd og kvinder lige meget, er der snart ingen tilbage. Heldigvis dukker Chris op, besluttet på at få sin datter tilbage, men først må han besejre personen med jernhånden og den overmenneskelige styrke.
Chris rammer kæmpen med al sin kraft, men intet ser ud til at virke. Ravnen fortsætter sin jagt på Elisa, og Chris gør bare, hvad han kan for at forsinke ham. Til sidst råber Chris til hende, at hun skal flygte og glemme ham. I det øjeblik dukker Passian op med en enorm riffel, hvilket skaber totalt kaos. Chris planlægger at udnytte denne mulighed til at flygte, men ravnen henter ham og besejrer ham. Da han er ved at henrette ham, dukker Elisa op. Den unge kvinde har formået at stjæle en bil og køre ravnen ned med kraft, hvilket tager ham ud af kampen og redder hendes far. Far og datter løber mod byen, men Chris er såret. Det metalslag har måske brækket et ribben på ham, og han har brug for lidt tid til at få vejret igen. Imens forbinder ravnen sine sår og bevæger sig i den retning, som Chris flygtede mod tidligere. Ikke langt derfra fortæller Chris til Elisa om den sidste gang, han så hendes mor. Hun besøgte ham i fængslet og tilstod, at Vicente kvalte hende, kontrollerede hele hendes liv, og hun ikke kunne holde det ud længere. Hun planlagde at flygte og tage Elisa med sig, men hun nåede det aldrig. 3 uger efter det besøg fik Chris at vide, at hun var død. I Passians casino er Vicente vidne til den ødelæggelse, ravnen har forårsaget, og han bliver nervøs. Han ringede aldrig til ham, og nu afsløres det, at Nick handler bag hans ryg. På den anden side er Elisa træt af at flygte. Hendes liv med Vicente var perfekt, og hun er ikke sikker på, at Chris fortæller hende sandheden, så snart han er uopmærksom, stjæler hun bilen og forlader ham. I det øjeblik dukker ravnen op og begynder at følge efter hende, indtil han indhenter hende, mens hun forsøger at bruge en telefonboks. Den unge kvinde forsøger at bede om hjælp i husene, men på de steder hjælper ingen nogen, og alle nægter at åbne døren for hende. Chris når frem til ravnens bil, men han er allerede sammen med Elisa og giver hende den samme maniske tale, som han gav Alex den nat. Han forsøger endda at give hende et æble. Hvem ved, hvilke tanker der krydser hans fordærvede sind? Elisa må vælge mellem den ene eller den anden hånd, så hun vælger æblet, men hun spytter det i ansigtet på ham og flygter. Chris ankommer for at redde hende, og en skudveksling bryder ud. Da han kan komme sig og genlade, har ravnen sin haglgevær mod Elisas hoved, og der er intet Chris kan gøre, udover at sænke sit våben. Psykopaten overmander dem begge og planlægger at henrette Chris midt på gaden, men først vil han påføre ham en masse smerte, bare for personlig underholdning. Med hvert slag hører man, hvordan Chris knogler brækker, indtil Elisa råber til ham, at han skal stoppe, og ravnen slår ham bevidstløs. Næste morgen vågner Chris op, hængende fra et træ. Et dæk er det eneste, der holder ham mellem liv og død. Han har brugt timer på at holde balancen, indtil Vicente finder ham. Vicente sparker til dækket, og Chris begynder at blive kvalt, men så skærer han ribet over. Nick er ivrig efter at dræbe Chris, men ravnen har Elisa, og i øjeblikket har de brug for ham. Desuden vil Vicente, at noget ikke stemmer. I bilen tilstår Vicente over for Chris, at han ikke havde noget med Elisas mors død at gøre. De elskede begge den samme kvinde, og ikke andet. Han indrømmer, at han forrådte ham og sendte ham i fængsel. Hans hustru tog sit eget liv, han havde ikke noget med det at gøre, men nu er Elisa i fare på grund af ham. I det øjeblik ringer ravnen til Vicente for at aftale et møde, og han afslører, at Nick gav ham tippet om, at Elisa var blevet kidnappet. Han vil aldrig have pengene, han vil bare dræbe Vicente. Så snart han lægger på, tager Vicente sit våben og skyder Nick i nakken, hvilket dræber ham, før han fuldender sin plan om at overtage tronen. Vicente fortæller Chris, at ravnen er en trussel. For længe siden var de partnere, men hans blodtørst var umættelig. En nat sendte Vicente 15 mænd for at dræbe ham, og de fejlede. Det eneste de fandt var hans hånd. El Cuervo bed den af for at slippe fri, og nu er han en vandrende dæmon, som har hans datter. Kort tid efter ankommer Vicente til mødestedet og befrier Chris. Det handler om Elisa. Når hun først er i sikkerhed, vil de få ordnet deres udstående forretninger. Uden våben går Chris gennem stedet, ligesom Vicentes mænd, som bliver dræbt en efter en af ravnen. Med hvert minut, der går over, bliver Vicente mere alene, indtil de endelig hjørner ham. Ravnen har Elisa på et transportbånd. Han planlægger at dræbe hende på en frygtelig måde, mens Vicente ser på. Han kan redde hende, men han må hugge sin hånd af. Det er hans hævn. Vicente løber til enden af linjen i et desperat forsøg på at stoppe maskinen, mens Chris distraherer ravnen, men psykopaten har ændret alt, så intet kan slukke mekanismen. Den enorme maskine sluger alt, hvad Vicente kaster ind i den, og Elisa er tættere og tættere på. I den sidste kamp gør hvert slag. Chris modtager fra metalnæven meget ondt, men da han kæmper for sin datters liv, kan han ikke trække sig tilbage. Under kampen tilstår ravnen over for ham, at Nick planlagde drabet på Elisas mor, og at han nød hver sekund. Tilbage på båndet løber tiden ud, og Vicente overvejer at gøre, hvad ravnen kræver, at hugge Elisas hånd af. Motiveret af raseri og hævn kæmper Chris med al sin styrke, men ravnen er ham meget overlegen og stikker ham i maven. Derefter vender han tilbage til Vicente og overmander ham, så han kan se sin datter blive forvandlet til 1000 stykker. Alvorligt såret råber Chris til Elisa, at hun skal bruge diamanterne. Den unge kvinde placerer kæden på maskinen. Hårdheden af disse forårsager en defekt i maskinen, og kæden knækker.
Sammen kaster Vicente og Chris over ravnen og skubber ham ud over kanten, men han holder fast i Vicente og tager ham med sig. Filmen slutter med, at far og datter giver hinanden lidt knus, efter at have været meget tæt på døden. Kort efter tager Chris hende med hen for at se hendes mors rigtige grav, så de kan fortælle hende, at han holdt sit løfte. Så langt denne actionhistorie. Hvis du vil se flere lignende resuméer, så vælg en af dem, jeg viser dig på skærmen her.